Hej, jeg hedder Merete, og nu vil jeg fortælle dig lidt om det her rum, vi bruger til online Kemi B-undervisning. Så du er jo i gang med at se introvideoen lige nu, og se den til ende, selvom du måske synes, den er lidt lang. Og når du så har gjort det, så orienterer dig lidt rundt på forsiden af rummet her i øvrigt, og så kan du gå i gang med de forskellige moduler. Der er en række moduler i kurset, og du kan se dem heroppe øverst. Du kan også få dem frem i venstre side, og de vil så følge med dig rundt i de forskellige moduler her. Du kan altid folde denne her side ud, den her venstre side ud, og der kan du så hoppe rundt mellem de forskellige moduler her. Så nu fjerner jeg den lige for nu her. Så er der nogle andre informationer på forsiden, og som noget nyt i år har vi fået de her fine farvede knapper, som giver dig sådan en hurtig genvej til nogle af de ting, du kan få brug for, måske igen og igen i løbet af kurset. Så det er altså, det fører til informationer, som ligger andre steder, som måske ligger længere nede på siden, eller ligger i et af de første moduler, men som du hurtigt kan komme til ved at klikke på sådan en knap her. Så for eksempel denne her med hjælp, det står også i det der intro-modul, der hedder Kom godt i gang, som jeg siger lidt om et øjeblik. Men det er så samlet her også, så du kan komme direkte til det. Hvis du for eksempel på et tidspunkt sidder og opdager, at der er sket noget, så du har svært ved at overholde en afleveringsfrist, hvem er det så, jeg skal skrive til? Det kan du se der. Eller du sidder med noget, som er rigtig fagligt svært, som du har brug for hjælp til, en opgave eller noget teori. Hvem er det så, jeg skal henvende mig til? Hvordan kan jeg få hjælp? Det kan du også se her. Så kig på det. Så i det hele taget scroll lige ned og se, hvad vi har af forskellige ting her. Læg også mærke til, at over i højre side, der er sådan en anden scrollbar her, så du kan se, hvad der ligger herude. Der er nogle andre gode ting. Blandt andet vil du her, nu er det min udgave her, men du vil kunne se dit hold-ID her i højre side. Det er sådan en lille kode, der hedder noget med 61 eller 71, og så KIB og så nogle flere tal og bogstaver. Og det fortæller, hvad for et hold du er på. Vi er nemlig en række lærere, der underviser her på Online Kemi B, og vi har hver et hold af kursister, som vi retter opgaver for. Så du kan se her, hvilket hold du er på. Det står også i den velkomstmail, du har fået fra skolen, så det vil jeg også anbefale, at du lige går tilbage og læser den igen, ligesom som vi også skriver her. Ikke? Der står også nogle informationer om dit hold-ID og hvem er din lærer og sådan noget. Det kan være, at der er kommet nogle meddelelser her, det er der ikke lige i øjeblikket. Så ligger der noget med noget formelsamling, sådan noget forskelligt, der kan være nyttigt. Denne her statusbar, hvor der er et lille felt for hver af de afleveringer, du skal lave. Og de vil skifte farve efterhånden, som du afleverer dem, og som de bliver godkendt. Så der kan du løbende følge med i, hvor langt du er, om der er noget, du mangler. Så er der alle os undervisere her med vores mailadresser. Men lad være med altid bare at skrive til den øverste på listen. Det er nemlig mig, og jeg gider ikke høre fra jer alle sammen. Skriv til din egen lærer, ikke? Så det er lidt vigtigt, at du finder ud af, hvem er din egen lærer. Det står altså i den her velkomstmail fra skolen. Godt, og så er der også noget nyttigt hernede med IT, starthjælp og sådan få svar på det meste. Det er især sådan nogle IT-ting, der kan være rigtig nyttigt ting at hente der også. Skal du bruge Word-program, du har adgang til Office-pakken, nemlig som kursist på KVUC, og hvordan får du fat i den, og hvordan bruger du det, og alt den slags kan du finde der. Godt. Hvis du gerne vil vide, hvornår dine afleveringsfrister er, det kan vi ikke lægge ind her, fordi det er nemlig forskelligt fra den ene kursist til den næste, eller det kan det være. Så der skal du bruge det her, der hedder studieaktivitet og skema. Klikke der, og så skal du logge ind på en måde, som du har fået oplyst også i en velkomstmail fra skolen. Så det er et andet login ind til denne her undervisningsrum, og der kan du så se dine afleveringsfrister. Og det er sådan set det eneste, du skal bruge den til her på et online fag. De forskellige moduler, der er sådan et kom godt i gang modul, som du skal starte med at læse igennem. Der er en del tekst, men prøv at læse det igennem, fordi det vil være nyttig viden til det videre arbejde. Det slutter med en lille quiz, som du skal besvare. Det er en af de mange obligatoriske afleveringer, hvor vi så lige tjekker, at du har fået fat i de vigtigste praktiske informationer. Derefter går du videre til modul 0, og det er lidt repetition af Kemi C, for vi bygger jo på det, du har lært på Kemi C, men måske kan du ikke lige huske det hele.
så kan det være, at der er nogle ting, det er nyttigt at få repeteret. Så et par af de sådan mere vigtige ting, du får brug for, det har vi samlet sammen. Der er så også en quiz, du skal besvare her. Og det gælder med alle de her quizzer, der kommer også i de andre moduler, at du skal have et vist antal rigtige svar, for at den er godkendt. Så vil den blive grøn i den der statusbar. Hvis du ikke lige får nok rigtige svar fra starten, og det er cirka 80% normalt, så kan du tage quizzen igen. Så det gør altså ikke noget. Du skal bare blive ved med at læse og svare, indtil du har tilstrækkeligt mange rigtige svar til, at den er godkendt. Der ligger også nogle forskellige ting, du kan bruge som hjælp, hvis du finder ud af, at du måske skal læse lidt op på noget Kemi C-stof, før du for alvor går i gang med Kemi B. I får både Kemi C og Kemi B-bogen, eller adgang til den, og det kan være, at jeg skal sige lidt om det. Det er det sæt, der hedder Basis Kemi C og Basis Kemi B, vi bruger. Det er især Basis Kemi B, du skal bruge her på B-niveauet, men redoxkemien står faktisk i Kemi C, den kommer du til på modul 4, og så er den jo også god at have netop til repetition af nogle ting, som du måske har glemt. Det er online bøger, så nogle e-bøger, og det er noget, der hedder Praksis Online. Du skal have dem fat i dem igennem, og der er en vejledning om, hvordan du gør, og en aktiveringskode, og ja. Så, men det kan du så også komme til ved at klikke på den her knap. Så når du er igennem det første modul, eller de 2 første moduler her, så går vi i gang med sådan det egentlige nye Kemi B-stof. Og de her 7 moduler, 1-7, de er alle sammen opbygget på nogenlunde samme måde, så det gennemgår jeg lige om et øjeblik. Og derudover er der så nogle moduler, hedder de så også her, men det er altså information om laboratoriedagene, som står her. Der kommer lidt mere, når vi nærmer os de første laboratoriedage, så bliver vejledningen lagt op i denne her sektion, som du kommer til ved at klikke her, eller ved at klikke her. Og tilsvarende er der et modul med informationer om eksamen. Der kommer også lidt mere til hen ad vejen. Noget omkring eksamensspørgsmålene kommer til at ligge der, når vi nærmer os slutningen af kurset. Men du kan allerede nu læse lidt om, hvordan eksamen foregår. Men altså de øvrige moduler, hvis du kigger på etteren som et eksempel, de er alle sammen opbygget sådan her, at vi har en lille introduktion, du lige kan læse igennem, med nogle nøglebegreber og hvad du sådan skal have lært. Så er der et pensumoversigt, og der vil altid være nogle sider i lærebogen, og så måske en eller flere øvrige filer, der er linket til her. Så har vi et forslag til en læseplan, som du ikke behøver at følge. Det du skal er, at du skal sætte dig ind i dette her, og du skal svare og aflevere de 4 opgaver. Men det her er vores forslag til en rækkefølge, og hvor der ligger nogle ekstra videoer, som kan hjælpe dig igennem stoffet. Så vi anbefaler, at du følger det her, men du må selvfølgelig selv om det. Du vil også se, at vi nogle gange foreslår, at du skal aflevere opgaver i en lidt anden rækkefølge, end den de står i hernede. Det vil også fremgå af dine afleveringsfrister i Ludus. Det behøver du ikke overholde fuldstændig 100%, hvis du har lyst til at bytte rundt på aflevering af 2 opgaver, så er det sådan set også fint nok. Bare du nogenlunde overholder afleveringsfristerne og løbende afleverer. Men der er i hvert modul en quiz, som er sådan en selvrettende quiz, ligesom dem jeg snakkede om før. Så er der en mundtlig aflevering, hvor du skal lave en lille video, sådan en screencast, ligesom den jeg har lavet, som du sidder og lytter på nu, hvor der står lidt om, hvordan du kan gøre det her. Så gør det. Det er en rigtig god træning til den mundtlige eksamen. Eksamen på Kemi B er jo mundtlig, så det er godt at øve sig i at fortælle om tingene. Så der er en opgave, når du klikker her, så kommer du til en opgave, som du skal besvare og lave sådan en forholdsvis kort lille videoaflevering på en 3-4-5 minutter. Så er der en lille opgave her, som du selv skal rette, det vil sige, når du har afleveret den, så får du adgang til en facitfil, og så skal du selv se, om det du svarede var rigtigt. Hvis du så undrer dig over noget der, og gerne vil have noget bedre forklaring, så kan du skrive ind i vores spørgsmål og svarforum, eller du kan skrive til din lærer om det. Men umiddelbart er det altså dig selv, der er ansvarlig for at rette den her opgave. Og endelig så er der en skriftlig aflevering, hvor der ligger en Word-fil her. Du skal skrive direkte ind i Word-filen dine svar, gerne med en farve, men lad være med at bruge rød, fordi det er lærerens rette farve. Det er nemlig rigtig nemt at se de ting, vi skriver med rødt, og derfor vil vi gerne bruge det til vores rettelser. Og så afleverer du, som der står her. Så du afleverer altså her, hvor du også finder opgaverne i de enkelte moduler. Jeg tror, det var alt, hvad jeg skulle sige her. Så jeg vil bare ønske dig held og lykke, god arbejdslyst, og vi glæder os til at se dig til labkursus og til eksamen.